står her med cheftræner Nicolaj Wael efter den sidste test, inden det for alvor går løs, når vi møder Fredericia FF på fredag. Nicolaj, det bliver en 2-1 sejr mod et af de hold, vi mødte i Danmarksserien også her sidste år mod Holstebro. En rigtig fin sejr. Hvad har du fortalt gutterne her lige efter? Jamen, jeg har sagt til dem, at jeg er rigtig frisk med den her præstation, som vi leverer i dag. Altså, det var vigtigt for os at prøve vores nye ting af mod et modstander, som vi vidste ville være godt organiseret, ville være i god form, som du var inde på, vi mødte sidste sæson også, ikke? Og bortset fra de første 20 minutter, så synes jeg faktisk, at vi får sat os rigtig godt på tingene. Vi er stærke på bolden, vi er rigtig gode i vores organisation, vi skaber rigtig mange muligheder undervejs i kampen, også mod en kompetent modstander. Så det var en rigtig fin test for os, som der stadigvæk også viser, at vi selvfølgelig har en masse, vi skal arbejde med, ikke mindst offensivt, hvor vi primært har hentet spillere ind, ikke? Det vil sige relationerne mellem hinanden. Spillerne skal lære hinanden at kende, både i forhold til deres gode og skal man sige, svage sider. Og så skal vi som hold selvfølgelig hele tiden arbejde med de offensive tiltag. Ikke? Men det er også noget af det, der er det sværeste. Det er som regel nemmere at sende en organisation op, men det så fornuftigt ud. Foruden de mange meter, som spillerne de får løbet i dag, hvad kan vi så tage med til kampen mod Fredericia med sådan 2-1-sejr her? Jamen, altså, vi kan også tage det her med, at vi rent taktisk får bygget på sådan rent systemmæssigt igen. Ikke? Nu har vi jo spillet 4-4-2, 4-1-4-1. Nu har vi i dag spillet 3-4-3. Nogle gange går vi over i 3-5-2 også, så vi bliver meget fleksible i vores systemer, som vi kan bruge alt efter, hvad det er for modstander, vi nu engang har, og hvad det er for nogle spillere, vi har til rådighed også. Ikke? Så vi skal jo tage den her, sejren med selvfølgelig, og så skal vi også tage med, at vi sådan organisationsmæssigt er rigtig stærke, og vi så samtidig også rent offensivt skaber rigtig mange ting. På et hold, som der stadig har rigtig mange nye spillere med, ikke? Og vi har også nogle spillere, som der blev skånet lidt i dag, og vi har også nogle spillere, som der sad helt over i dag også, så vi fik også brugt lidt bredere truppen, der fik en masse spillere i kamp, og det er det, der også er afgørende frem mod en fredagskamp, og en tirsdagskamp, og en lørdagskamp, og en uge mod, så det bliver godt. Ja, til allersidst, er spillerne ved at være der, hvor de skal være til en sæsonstart, hvor du selv siger tre kampe på nu? Ja, det er vi ikke. Det er vi langt fra. Altså, der er stadigvæk spillere, flere af de nye, ikke? Altså, Julskov mangler stadigvæk lige lidt efter, han kom lidt senere tilbage til truppen. Jamil mangler en del formmæssigt også, ikke? Har ikke spillet kamp i lang tid. Jay er i rigtig god form, man skal huske på. Han har ikke spillet kampe i over et år, vel? Så der er selvfølgelig nogle spillere, HH. Er også et godt stykke vej for hans for den motor, som vi ved, han har inde i sig. Ikke? Men jeg synes allerede i dag, var der fremskridt for ham af sådan rent formmæssigt også. Ikke? Men man kan jo sige, at vores egne, hvis man skal sige det på den måde, som der har været længe, de ser rigtig fornuftigt ud i hvert fald. Super. Tak skal du have.